Hej og velkommen til The Sims. Nu skal vi til at lege med restauranter. Tror jeg nok. Eller i hvert fald skal vi bygge en eller gøre noget. Og det skal i hvert fald ikke, tror jeg, være med hende her. I hvert fald skal hun til væsen de andre og ledes ud. Vi kan jo starte med det der. Det kunne også godt være lidt mindre. Ja, det ser også sådan lidt mystisk ud, det ansigt. Kan vi ikke gøre noget andet? Ah. Der må kun gøre sig andet. Det ser også mystisk ud, men der må også kunne gøre smere for øjne og så videre. Så der. Så begynder vi måske at nå ud i et eller andet. Der. Vi er stadig meget store. Så skal vi have gjort et eller andet ved det tøj. Hvad har vi af muligheder? Ja, okay. Fair nok. Ja. Ja, okay. Fint. Sådan. Hvad skal hun så hedde? Hun skal da hedde... Jamen, det skal hun da. Ah. Nej. Jo, Tanja Andersen. Simpelt lige ud af landvejen. Det er der sikkert aldrig nogen, der har fundet på i verdenshistorien. Eller også er der. Og hun vil gerne være mesterkok. Hun skal være temperamentsfuld. Mad elsker, fordi vi skal åbne en restaurant. Bum. Vi skal have gjort orden, siger man. Nej, hun var ambitiøs også. Så. Sådan. Så ser vi, om det ikke er meget godt. Sådan. Tanja. Den store madspiser. Så er hun lagt op. Så er hun klar til at blive hentet. Og hvor vil vi flytte hende ind henne? I Vindenbøk tror jeg, vi skal flytte ind. Ja. Og hun kunne i princippet godt flytte ind der. Det var måske også dyrt. Jeg vil godt have restauranten hernede i Kragernes Vende på. Så jeg tror, det bliver sommerhjemme der. Der flytter hun ind. Også selvom det er lidt dyrt, ja. Der skal så ikke gøres noget som helst ved hjemme, fordi vi starter med at købe en restaurant. Så det her bliver i princippet hendes tomme grund. Og så bliver det her restauranten. Og stedet, hvor vi indretter en lille drømmeseng, eller et telt, eller et eller andet. Det er nok et telt. Så nu skal vi overføre stort set alle skillingerne. Sådan, 15.000. Så er der restaurantpenge. Så kan man tage imod folk der. Så er der køkken i det frie her. Sådan.
Jeg tror, vi laver en udendørs ting. Der skal næsten være nogle fliser eller nogle sten. Jeps, der. Sådan. Den er god. Ren udendørs. Og så stiller vi lige den der. Toilet og håndvask, det skal vi lige have indrettet. Det er den der. Det var altså det rum. Toilet og håndvask. Og kan vi indrette verdens mindste soveværelse? Det kan vi også. Sådan. Så har vi fået indrettet, hvad vi sådan har brug for her. I et meget, meget lille hus. Det var en meget, meget lille grund. Sådan. Nu skal der så bare laves lidt spisesteder. Og det tager vi så at gøre. Det bliver lidt gråt. Måske sådan lidt. Og så lidt. Måske til lidt dobbeltbord sådan et eller andet sted hen. Så. Vi flytter om lidt, når der er kommet borde på. Så kan de få en endelig placering. And some tables. Ja. Ja, det er også godt. En masse steder at sidde, så man kan spise og gøre ved. Ja. Så skal vi bare fortælle folk, her er lige et stykke restaurant. Værsgo. Det er sådan en lidt åben restaurant, så vi skal måske have sådan et par udendørslamper med lidt sådan. Sådan noget det der varme stads i. Sådan, det var fantastisk. Så på vores hus her, der sætter vi så lidt restaurantskilt. Sådan. Vores første udendørsrestaurant. Hvor er den fin, eller den er der i hvert fald. Ja. Så kan folk bare komme og spise en masse mad. Nu tager vi så og kigger på at få overført nogle flere midler. Husholdning, restaurant. 300. Så er der penge i kassen, så kan vi godt. Så kan vi godt åbne for stedet her. Det kan vi godt. Det kan vi godt sådan. Der er ikke så meget underholdning her, men det kommer. Det kommer.
Vi skal lige have gjort noget, som ikke er byggeagtigt. Det er, vi skal ind og have valgt en kok og en tjener og sådan noget. Hvem kan vi lide? Hvem? Er der nogen, der er særlig gode? Der er en her, der er god til noget drinksmixing. Det tager vi. Så skal vi have en tjener. Det kunne godt være ham her. Whoopsie. Så skal vi have en eller anden. Hvem skal det være? Hvem skal det være? Det skal være dig. Sådan er det. Og der er ikke rigtig nogen anmeldelser hos restaurant endnu. Men. Og. Ja, lad os lige se. Hvad skal kokken have på her? Det skal være sådan noget udendørsagtigt noget. Det skal ikke være så seriøst. Et eller andet. Ja. Er der en passende kasket til det? Nej, men det kunne godt være sådan der. Det kunne godt være den uniform, kokken havde. Så laver vi også lige en til, hvis vi skulle ansætte en mandlig kok her. På et tidspunkt. Det kunne jo godt være. Nej. Har vi ikke en burgeruniform eller sådan noget? Ja, du skal ikke gå rundt i dit bjørnesæt. Så noget i den retning der. Det kunne godt gå an. Ikke et bjørnesæt. Niks. Det er ikke en bjørnerestaurant, vi laver. Tjenerne, ja, de får bare den uformelle der. Så. Og værterne, ja, det skal også være sådan lidt mere uformel genre. Og så skal vi have en menu. Indtil videre kan man få et glas vand. Så jeg synes også, man skal kunne få et glas vand med brus. Og en boblende frugtdrik. Så. Man kan få brødstænger. Det synes jeg da, man skal kunne. Og. Jeg tror, vi laver en hotdog-restaurant, så det skal være sådan en eller anden sandwich, en burger. En burger. Tofu, pølser med peberfrugt måske. Er der andet, der sådan lige umiddelbart passer ind? Chipotle, fish and chips, Laks, det er for avanceret. Sådan der. Det er lidt en burgerrestaurant. Så skal der også være nogle simple desserter. En havregrynsfidus. En færdigmixed brownie. Havregrynskage og en muffin. Sådan. Måske skal vi have noget lidt mere end brødstang. Chips. Grundlæggende. Pomfritter skal de også kunne få. Sådan. Chips og pomfritter og en brødstang. Så er der. Det her, det er ikke en dyr og ikke en smart restaurant. Det her, det er fast food. Hverdag. Ja tak. Og vi skal hive noget god fortjeneste hjem. Vi skal hive en lille smule reklame. Også her på første dagen. Og vi skal selvfølgelig prøve at åbne og se, om vi ikke kan få lukket nogen ind. Kan vi nok godt. Lad os lige snakke med vores personale.
So, so. Sado? Ah, so, so. Ja. Gerne Blasch. Mhm. Cool. Das liest hier von einem Skügel ein. So, so. So, was machen wir dich? Velkommen skal ledelsen lige sige. Det er det, ledelsen skal her. Ja, vi skal sige velkommen til. Hurra. God ledelse. Der tjekker vi lige stemningen ved bordet. Kan vi lige gå ud og sige, at vi er så glade for, at du er her. Yay. Og så hernede. Hende kritiserer vi hårdt. Okay. Og så bagefter foreslår vi sjove aktiviteter. Spørger vi om hendes karriere, og hvordan det går, og så opdager vi det omtrent lige så kedeligt, som det kunne være. Hvorfor vi så? Nå, de kan godt lide prisen her. Måske burde en sådan almindelig burgerrestaurant også servere en cola. Måske. Er der en bitter tonic? Det er måske lige... Ja. Flødeiskola? Ah, nej. Sodavand. Der var den. Sådan. En root beer float ice, nej. Nej, ikke noget sammen. De kan få en flødeiskola, sådan. Og en sodavand, sådan. Det er værd på menuen, sådan det gør noget. Og så må vi også lige prøve vores egen restaurantsal. Tak, jeg vil godt lige have et bord. Ja, tak. Det er et godt bord. Vi kunne godt tænke os, at du lige kom herhen, mester. Vi skal have den der, vi skal have den der, vi skal have... Vi skal have en hamburger. Så skal vi have... Kommer der snart noget mad? Ja. Et stykke burger og noget bobledrik. Der er stadig den der fejl, hvor man stiller sig op. Ja. Ja. Nej, det er feedback. Ja. Så tror jeg, vi lukker. Betjente 8. Hvor er vi gode? Måltidsværdi. Betjeningen kunne godt være bedre. Ja. Og så går vi ind og sover lidt på det. Når vi sover lidt på det, så tager vi nok lige en dag mere, og så er det det. Eller også, så er det mindre noget mere. Det ved jeg ikke. Vi skal nok lige sove en lille time mere, eller sådan noget.
Kravernes vendepunkt, okay. Tilpasse menuen. Kan vi gøre et eller andet ved... Skal de have en bolle også? Nej, en kajepølse. Det skal de selvfølgelig kunne få. En kajewurst. Ja, ja. Det skal man da kunne få. Rør ikke pizza? Nej. Kyllingesteg? Nej. Tofu? Nej. Ah. Det er også for meget. De kan få en mikrobølgeovnsret. Sådan er det. Er det en burgersnask, eller er det en burgersnask? Vi har åbnet her, så... Så må vi lige kunne tage det med. Ja. Nysgerrige kunder. Anbefaling ret, giver du mig? Ja, den tager vi. Sådan. Jeg synes, vi får lige indrettet et køleskab på os. Fordi så kan vi sådan lige, når det er, så kan vi lige tage en lille eller anden. Snup en hurtig yoghurt, inden vi åbner, for eksempel. Så! Ja, det kan godt være, at vi har et andet hjem, men det, der kommer vi ikke så tit. Rød op. Og så åbner vi. Så får hun hjulpet mere. Så. Nå, mere lovprisning. Yay! Hvor er I gode. Og du skal kritiseres noget mere. Sådan er det bare. Velkommen til... Velkommen til... Ja... Nå, jeg skal lige over og anbefale en ret. Det skal være en BLT. Ja, kom så, vis dem så hen til et bord. Vi har masser af bord her. Yay! Nu lad os lige tjekke stemningen her. Hvordan går det? Nå, vi skal lige ned og sige velkommen til de nye. Nå, der er en, der ikke rigtig ved, hvad han skal have. Der anbefaler vi dig en karrypuls. Og så skal vi herned. Hvordan går det? Ja. Skulle vi prøve at rydde det der? Så lige byde velkommen til jer. Velkommen til her der. Ja, jeg synes det er en rigtig god værdi. Nå, jamen jeg kommer lige og anbefaler dig en karrypølse. Karrypølse og en boblefrugtdrik.
Der er, vi går lige ned og giver en god rabat på maden. Så fortæller vi lidt om maden, og der er simpelthen... Nå. Så må vi lige kritisere hende lidt, og lovpris lidt her. Og han skal også have noget lovprisning, så... Og vi er på 2,5 stjerne. Ja, en god forretning. Og den har været åben i 9 timer, så kan vi godt lukke. Personlig præg. Måltidskvaliteten kan godt forbedres. Ja, venner. Ja. Men der kommer mange kunder. Nok så mange, at vi har brug for en ekstra tjener. Rydde lige det der. Snup nogle cornflakes. Nå, det var du allerede i gang med. Så du spise dem der bagefter, inden du går på toilette. Og går i seng. Sådan. Hvordan man sover, når man driver restaurant, det ved vi ikke, men der er i hvert fald lys. Vi skal i hvert fald også have ude at spise middag. Ja, det er du ret tit, faktisk, for at sige hele tiden. Og vi skal have en tjener mere. Cool og sej. Det kunne godt være noget, vi skal have der. Ja. Sådan. Så. Indtægter. Netto profit minus 80. Vi åbner lidt. Se om vi kan gøre et eller andet. Ja. Ja. Kommer der nogen kunder i dag? Nå. Lad os lige stige på nogle skyer, for jeg keder mig. Ja, det er flot, skyerne, ikke? Ja, ja. Det er fint. Mm, ja. Kig lige derop. Ja, det er godt. Ja, har vi været socialt nok nu? Er du stadig trist? Nå, så er vi lige sociale lidt længere. Og så kommer vi og siger velkommen til. Velkommen til. Det er ligesom os, der driver restaurant. Nå, vi går lige og siger velkommen til. Jeg tror, du går... Og jeg tror godt, du kunne tænke dig en karrypølse og en flødeiskola. Jeps. Åh, ja. Over at prioritere noget mad.
Erzähler wie die in Schau Historie. Er lädt um Pinguine. Erzählt um flere Videoheder. Og laver vi lige en parodi. Så fortæller vi en video om politikere. Og så må vi stå og redde det bord der, der er ved at gå helt galt. Og så er der nogen, der skal sove inde i min seng. Hvad går der af dem? Ja, nej, jeg tror vi lukker. Det var restauranten. Det er vores første burgerrestaurant i det fri. En dårlig sengeplads til en simmer, og ja. Sådan ser det ud. Vores burgerrestaurant i det fri. Ikke en voldsom succes indtil videre, men det bliver det jo nok. På et eller andet tidspunkt. De skal i hvert fald lige have nogle flere ind, og så skal de ikke sidde og tude så meget, når de spiser. Men sådan er det. Tak fordi du kiggede med. Det var burgerrestauranten del 1. Så ser vi, om der kommer en del 2. Det ved man aldrig. Men lige nu, tak fordi du kiggede med.